Ja, god morgen, god formiddag. Håber, at I er klar på en lille rejse til byen Pergamon. Jeg vil bare starte med at sige, inden fra begyndelsen, det gælder både bibeltimen i dag og i morgen. Jeg synes ikke nødvendigvis, at det er de nemmeste tekster at sidde med. Dels fordi Jesus går tæt på, det tror jeg flere allerede har opdaget lidt i det, vi har været sammen om på Hjallerup indtil nu. Men også fordi, at de går tæt på, hvis de ikke bare skal, så at sige, pralle af igen, at så er der ting, der kommer ind og arbejde i ens liv. Og når det sker, så bliver det nogle gange endnu mere besværligt, fordi så kan det faktisk godt være, at man skal til at ændre noget. Det, som jo også er overskriften for Hjallerup beregne ny rute, at der måske er ting, man skal til at se anderledes på i ens liv, hvis det skal leve troværdigt i forhold til det spejlbillede, Jesus sætter op i sit ord. Og her et ord til en leder, en biskop i Pergamon, og dermed egentlig til hele menigheden i Pergamon. Men egentlig også et udtryk, som de her 7 sendebreve er, at det er ord til Guds menigheder, indtil den dag, Jesus kommer igen. Vi begynder med at læse brevet til Pergamon i åbenbaringsbogen kapitel 2, vers 12-17. Og det kommer ikke op, den tekst her. For jeg regner med, at I alle sammen har jeres bibel med, og har den liggende foran jer. Så skal jeg nok komme med andre henvisninger herop, så I kan beholde siden der. Men slå op i jeres bibel, og så vil vi læse fra åbenbaringen 2, 12-17. Og skriv til englen for menigheden i Pergamon. Dette siger han, som har det skarpe, tveægget svær. Jeg ved, hvor du bor, der hvor Satans trone står. Og dog holder du fast ved mit navn og har ikke fornægtet troen på mig, selv i de dage, da Antipas, mit trofaste vidne, blev slået ihjel hos jer, der hvor Satan bor. Men lidt har jeg imod dig. Du har nogen, som holder fast ved Bidjams lærer, ham der ledte Balak, at stille fælde for Israels børn, så de spiste afgudsoffer kød og bedrev utugt. Sådan har der også nogen, der ligeledes holder fast ved Nikolaiternes lære. Omvend dig derfor, ellers kommer jeg hastigt over dig og vil bekæmpe dem med mit munds svær. Den, der har ører, skal høre, hvad ånden siger til menighederne. Den, der sejrer, vil jeg give af den skjulte mande og give ham en hvid sten og indskrive på stenen et nyt navn, som ingen kender, undtaget den, der får det. Tilbage i marts måned, der læste jeg en kronik i Kristelig Dagblad af Sigrid Geini, som arbejder som socialpædagog eller en pædagogisk vinkel ind i det filosofiske, og havne i det, som hun er meget stolt af, netop at være en agnostiker, et livssyn som agnostiker, med den konklusion, at det kun er agnostikeren, der lever livet med åbne øjne. Skulle man sætte en lille, måske enkelt, forsimplet forklaring på en agnostiker, så vil jeg benævne det sådan, at det er egentlig at indse, at vi ingenting ved, og så finde tryghed i den viden. Det kan have nogle forskellige varianter. Blandt andet kan have den variant, at man søger nok en Gud eller noget, der har med det guddommelige at gøre. Og ind i det alligevel ikke helt kan slippe tvivlen om, at Gud, altså den bibelske Gud, nu virkelig også findes. Sådan har jeg talt med flere mennesker, der har oplevet alligevel det at nærme sig kristentroen af den vej. Der kan også være den anden vinkel, at man blot lever i vidstheden om ikke at finde ud af noget i det her liv nogensinde, og måske heller engang på den anden side. Og det er også fint nok. Og ind i det, så siger hun, der ligger en stor tryghed i at leve med åbne øjne, fri for billedlige, imaginære forestillinger om himmel og helvede efter det jordiske liv. Livet bliver således ikke blot en afgangshal, hvor man venter på scenen, senere hen at blive belønnet med det evige liv i paradis eller straffet med det fortabte liv i helvede. Livet får derimod en større værdi ved at blive levet med klarheden om, at lige så lidt som vi ved, hvor vi var, før livet begyndte, og hvorfor vi det hele taget findes,
lige så lidt ved vi, hvad der sker efter døden. Når mennesker, der ikke har vokset op med religion, tyr til den, er det til lige oftest af frygt. De befinder sig måske i en livskrise og har brug for at slippe af med frygten for, hvad der vil ske, for eksempel når de selv eller en pårørende skal dø. Religionen bliver en trøst. Efterfølgende så er der en, der bemærker i Kristelig Dagblad, at hendes måde at holde øjnene åbne på, det skaber egentlig langt mere et lukket blik. Det er jeg egentlig ikke selv så uenig i. Når jeg tager det her frem og i lyset af brevet til Pergamon, så er det især på grund af to ting. Jesus ønsker ikke, at vi skal være uvidende. Og Jesus ønsker ikke, at vi skal tro på ham og følge ham af frygt. Han ønsker ikke, at vi skal være uvidende. Han ønsker ikke, at vi skal følge ham af frygt. Derfor taler han både til vores hjerne, og han taler til vores hjerte. Derfor analyserer han og viser vej. Og derfor taler han rent ud af posen, fordi at alle de her forhold på den lange bane, ja, det gælder forholdet til ham. Så det, der driver Jesus, og det jeg egentlig også håber, I kommer til at mærke, også i en bibeltime som den her, at det er kærligheden til ham. Det er faktisk den, han ønsker at tale op og tale frem. At det handler ikke om at blive bedre end, blive bedre vidende, og kan skelne imellem alt, hvad der er rigtigt og forkert, og have alle de rigtige holdninger. Men det er kærligheden til ham, at det er forhold til Gud, der bliver drivkraften i os, og tage greb om nogle af de her ting, som han taler om til menigheden i Pergamon. Og det heller ikke er frygten alene, men langt mere det at søge sandheden, fordi den er god. Senere i marts måned i Kristelig Dagblad, der læste jeg en anmeldelse af en ny bog, der lige var kommet, efter at en tidligere lektor ved Københavns Universitet var død, men havde stort set gjort den færdig. Gert Halbæk hed han, skrev bogen Johannes Åbenbaring og Apokalyptik, et meget svært ord, der handler egentlig noget om at se de her syner, som blandt andet bogen, den rummer, og hvad det betyder. Og i en anmeldelse af den her bog, der faldt jeg selv lige over de her linjer. Det centrale tema i det desperate skrift Åbenbaring er drømmen om den store adskillelse. Og på grundteksten er det et ord krisis, som jo egentlig betyder dom, og hvad Åbenbaringsbogen virkelig jo også handler meget om. Men det er drømmen om den store adskillelse, fordi det er for de kristne, der er den store lidelse. Det er at være tvunget til at leve sammen med Guds løse. Jeg stand så lidt op og smagte lidt på den sætning, eller på den samling her, og tænkte, holder det virkelig? Ikke kun sådan ind i Åbenbaringsbogen, men egentlig også ind i mit liv. Er det største problem for mig i den her verden, at jeg lever sammen med andre i den her verden, der ikke tror på Gud? Det kan det sagtens være i én forstand, og det kan nogle gange give problemer. Men jeg har ikke en drøm om en dom engang over den her verden, og se det som en stor lidelse at leve blandt mennesker her i dag. Jeg har det måske nærmere modsat, at jeg har en sorg over, at der ikke er flere, der faktisk ser sandheden i Jesus. Så i stedet for at være drevet af, at det er et problem at leve blandt gudløse, så har jeg langt mere en sorg over, at det er forholdet. Jeg drømmer egentlig heller ikke om den store dom, og i Åbenbaringsbogen er dom ensbetydende med dom til fortabelse. For det betyder faktisk, at når det er nødvendigt for Jesus at holde dom, så er det også fordi, at der er nogen, der går fortabt. At der er nogen, den dag han kommer igen, der evigt er adskilt fra ham. Det har jeg ikke en stor drøm om. Hvad handler egentlig hele Åbenbaringsbogen om? Jeg er den overbevisning, at hvis vi bladrer en side frem fra kapitel 4, 1-22, 5,
så handler alt i den del, og det er jo stort set det meste af bogen, om den dag, hvor Jesus kommer igen. Jeg er godt klar over, at der er mange, der mener, at Johannes åbenbaringen afspejler meget af vores tid, og vi sådan kan læse hen til, hvad der sker, inden Jesus kommer igen. Jeg er meget overbevist om, at fra kapitel 4:1 til 22:5, der har vi en udfoldelse af, særligt på gammeltestamentlig baggrund med billeder, der bliver trukket frem, sådan som det også sker i brevene her, hvad der sker den dag, Jesus kommer igen. Og vi får at vide, at han kommer som brudgom, og han kommer som kriger. Han kommer for at frelse og holde fest med sin brud, og han kommer som kriger, der vil føre dom til evig fortabelse. Og det er egentlig det billede af Jesus selv, når han kommer den dag. Hvordan vil du så møde ham? Vil du møde ham som din brudgom? Eller vil du møde ham som din dommer, som en kriger? Og for mig ser det det, og som Sprint allerede har været inde på det i de foregående bibeltimer, er det det, som driver frem i hver eneste af de her 7 breve. Kære leder i menigheden, kære menighed, hvordan vil du møde mig, eller blive mødt af mig, den dag, jeg kommer igen? Det gælder også for Pergamon, og det budskab, vi har foran os her. Det er samme lidenskab, det er samme kærlighed fra Jesus, og derfor siger han også, hold ud, hold fast. Det har vi allerede hørt nogle gange i de her dage. Hold ud, hold fast ved at se på mig, og ved at se den vej, som jeg stikker ud. Jesus, han møder menigheden sådan, som Johannes han også mødte ham, hvis I bladrer en side tilbage. Så i den højre spalte der i kapitel 1, der har en præsentation af Jesus, som Johannes han så ham, da han falder ned for ham, ser billedet af den her skikkelse, som tager ham med ind i, hvad sker der den dag, Jesus kommer igen. Og hvor Jesus glimtvis til sammen i en helhed lader Johannes se, hvad der sker. Men mest af alt ser Johannes glimt af Jesus selv. Og til hver af de her 7 menigheder, der tager Johannes, eller rettere Jesus, et element i sin selvpræsentation og giver det ind som en præsentation til menigheden. Meget nøje udvalgt. Og det er det faktisk også her i dag, hvor Jesus præsenterer sig som ham, der har det skarpe, tveægget sværd. Den her menighed kæmper. Den holder ud. Og det er en meget ærlig ros til menigheden. De holder fast ved mit navn, siger Jesus. De har ikke fornægtet troen. Og det her, det er ikke noget, der er sarkastisk ment. Det er lige frem og ærligt fra Jesus side af. Der er noget her, som jeg også ser hos jer. Også selvom det er under forfølgelse, også selvom det er under vanskelige forhold, så ser jeg faktisk, at det er jeres bevidste intention at leve sådan. Og så kommer det alligevel, men lidt har jeg imod dig. Og når det så alligevel kommer til at fylde så meget, så er det jo fordi, at det her lidt, hvis det får lov til at få plads, så kan det komme til at ødelægge og forplumre alt det andet. Der er nogen, som holder fast ved en anden lærer, som leder vild, som leder væk fra Jesus, ja, som leder til en adfærd, som leder til holdninger, som leder til handlinger, der dybest set er uforenelig med sand kristen liv og lære. Det kan nok gå på overfladen og smøre det fernis på. Så ser alt meget pænt ud, som jeg engang havde en kirke, hvor nogle tør i Israel, der sagde det. Selv en lort med fernis kan se pæn ud. Men under, der er det rådenskab. Jesu magt, Jesu redskab til at tale ind i det, det er hans ord. Det er skarpt, det er dobbeltsidet, som det her svær. Det er dom, det er noget, det er lov, det der afslører, hvad der ikke kommer fra Gud. Det er evangelium, det er ord, som Gud
bringer om sig selv. I Domkirken i Aarhus, der findes der faktisk tre billeder af Jesus, hvor han sidder på tronen, sådan som vi kan møde ham i kapitel 4 beskrivelser af det, i hvert fald noget af det, og hvor han har to sværd, både også i dobbeltside, men egentlig to sværd, som har udtrykt netop det her med, at hans ord udgår fra ham. Nogle steder går det ud af øjnene, nogle steder går det ud af munden, og nogle steder er det ved siden af. Lidt senere, der blev et af sværdene malt over, eller malt anderledes, så det blev en lilje. Så vi både havde det skarpe sværd, det der går ind og prikker, hvor det gør ondt, men også liljen, det der taler fred og kærlighed. Og så måske også for at sige, at tingene nogle gange bliver tydeligere, man får mere viden om noget. Hvis I lægger mærke til det længst til venstre, så kan I se, at den jordklode, Jesus han holder om med fødderne, som er hans, den nu er firedelt her. Det var lige kort tid efter 1492, hvor man fandt ud af, at der var noget, der hed Amerika med Columbus. Så var man nødt til at lave en verdensdel mere. Derfor er der kun tre til at begynde med. Og i dag så skulle der så have været 7 verdensdele, som vi er inddelt i. Sådan kan man jo blive klogere, i hvert fald på billeder. Men uanset hvad, så synes jeg faktisk, det er meget rammende for, at Jesus sidder og har al magt. Men måden, han bruger sin magt på og sit redskab til at tale ind i den verden på, der er hans, det gør han dobbeltsidet med dom og nåde, med lov og evangelium. Eller som Hebræerbrevets forfatter siger det i kapitel 4, for Guds ord er levende og virksomt og skarper i noget tveægget svær. Det trænger igennem, så det skiller sjæl fra ånd og marv fra ben og er dommer over hjertets tanker og meninger. Ingen skabning kan være usynlig for ham. Prøv at lægge mærke til her, bliver Guds ord personligt gjort. Ingen skabning kan være usynlig for ham. Alt ligger blottet og åben for hans øjne og ham. Står vi til regnskab for. Det er sagt ind i et brev, hvor Kristus selv virkelig taler om, hvad han har gjort til frelse, og hvad han virker til frelse for os i dag. Og så er det alligevel med et til ham, står vi til regnskab for. Han har altså det skarpe, tveægget svær. Selvom der er noget helt grundlæggende galt i menigheden, så har Jesus som sagt ikke overset, at de forsøger at holde fast ved ham, og hvordan de virker i hans navn på mange forskellige måder. De vil egentlig gerne det rigtige. De kæmper for det, og alligevel så formår de ikke at afvise den falske teologi. Derfor siger Jesus, omvend dig. Egentlig betyder det, få et nyt mindset. Gør dit sind anderledes. Beregn ny rute. Det er meldingen til biskoppen, særligt for ledere, står med et stort ansvar. Det er meldingen til menigheden. Stop med tolerancen over for de falske profeter, over for vranglæreren. Det er lidt værd at lægge mærke til, at det faktisk ikke er alle de andre, Jesus taler til. Han går faktisk ikke ud og taler hverken til nikolaiterne, jeg skal nok vende tilbage til dem, og dem, der følger Biliams lære, altså alle de andre, at det er dem, der er noget i vejen med. Hvis nu de bare kunne tage sig sammen, så ville det blive meget bedre for os. For det er jo egentlig deres skyld, at det kan nogle gange være så besværligt for os at finde vej. Det er faktisk ikke vejen, Jesus går. Han taler til sin menighed og siger, at de skal stoppe med tolerancen. De skal omvende sig. De skal ikke tillade kætteriet midt i deres midte. For hvis de stopper med det, hvis de bliver tydelige omkring det, så begynder det måske også at få ringvirkninger til dem, der står måske lidt i periferien. Måske også dem udenfor, som ikke helt forstår, hvad det er, der egentlig er på spil. For hvis alt også inde i kernen af menigheden er ligegyldig, og man forholder sig ligeglad til det, jamen hvorfor er der så egentlig noget at være opmærksom på? Start i jeres midte, og lad Guds ord selv gøre sin virkning. Eventuelt også over for de andre, som egentlig er dem, som
giver de her problemer og udfordringer. Jesus siger til dem, at hvis de ikke omvender sig, og hvis de heller ikke selv, og især biskoppen, omvender sig, ja, så vil han komme og bekæmpe dem. Og han siger det endda meget mere præcist, end vi har det her i vers 16, hvor der står bekæmpe med min munds sværd. Der står der faktisk mere præcist, så vil jeg føre krig mod dem med min munds sværd. Det vil sige, føre domsord, fordi menneskesøndens komme vil blive til dom. Jesus vil dømme med sit ord. Han vil gennemskue alt, han vil straffe alt, hvad der står ham imod. Og derfor er det ikke tilfældigheder, vi bare kan tale om her og lade det ligge over på. For når menneskesønnen fælder dom, så gør han det på et kendt grundlag. Han har jo netop givet sit ord, åbenbaret, hvem han er i sit ord. Og det er det, han holder op over for den. Så som der står et andet sted i Bibelen, de er derfor ikke uden undskyldning. Og det er jo det, menigheden stadigvæk har, når man skal bedømme, hvad er sandt og falsk. Hvad er det, der kan være med til at føre vild, som det sker ud fra læren, ud fra Guds ord, ud fra de ord til os, som vi har fra Jesus. Og bed om, at Helligånden må lade os høre de ord levende. Lytte til, hvad ånden taler til menighederne, fordi han taler kun fra Jesus. Han vil kun tale det, Jesus taler. Han taler ikke så meget nyt. Han taler ikke i konflikt med, hvad Jesus siger, eller hvem Jesus er. Han taler kun det, der kommer fra Jesus. Jesus er talsmanden, der sender en anden talsmand, men de siger nøjagtigt det samme. Så hvis man allerede begynder med, jamen det står jo bare i Bibelen. Det kan vi ikke rigtig helt bruge, som allerede begyndt ud af en vandring, hvor man sætter sig højere op, end det, som ånden siger til menighederne. Og så er det ikke længere kærligheden til Jesus og hans ord, der driver en til at have et grundlag til at bedømme, hvad der kommer fra Jesus, eller hvad der kan være med til at føre vild og væk fra Jesus. Eller måske sige det lidt, som Jesus gør det her. Når jeg kommer, vil jeg så kunne genkende mig i din menighed. Det synes jeg faktisk nogle gange selv kan være svært at have med en over sig. Og som præst med et åndeligt ansvar for en menighed. Hvad leder jeg, vi, en menighed til? I forhold til, at Jesus kan genkende sig selv i den. Det kan også ske, at vi kan. For vi gør jo, som vi gerne vil. Men kan Jesus? På den måde så gør teksten her, eller brevet til Pergamon, brug af en række af det, jeg kalder mundtekster, hvor man nærmest kunne sige det lidt enkelt. Du bliver, hvad du spiser. Du bliver, hvad du hører og lytter efter. Du bliver også dømt med ord af krigeren. Eller du får givet et nyt navn. Du mættes af Jesus som brudgom, som du blev peget på til sidst i brevet. For det er heller ikke tilfældigt i vers 17, hvad Jesus han giver som løfte til dem. Den skjulte manna, ja, det er et udtryk om Jesus selv. Han er skjult i himlen nu i Guds tronsal, sådan som vi lige har bekendt det. Han sidder ved faderens højre hånd og skal komme igen for at dømme levende og døde. Og den dag er han ikke længere skjult. Den dag han kommer, der bliver han synlig for alle. Manna var det mad, som Israels folk fik i ørken på vandring mod løfternes land, for at blive holdt i live. Men hensigten var også hele tiden at minde folket om, at de skulle vide, at mennesket ikke lever af brød alene, men af alt, hvad der udgår af Herrens mund. Derfor fik de kun mad nok lige til en dag, på nær op mod sabbaten, så de ikke skulle arbejde på en sabbat. Men det fik kun lige nok til en dag, for hele tiden at blive mindet om, der er en anden mad, der er vigtig for mig, hvis jeg skal blive holdt i live åndeligt, og hvis jeg skal nå frem til at komme ind i løftets land. Sådan som det skete for ørkenfolket, så skal man ikke lade sig mætte af falsk lære, eller det, der ligger måske nogle gange lige for, og dermed blive ført vild.
åndelige føde, der ikke kommer fra Jesus, det mætter ikke. Og det mætter bestemt ikke til evigheden. De skal få en hvid sten med et nyt navn. Hvid, det er sejrens og fuldendelsens farve. Og her er sådan en sten med navneliste. Der er fundet nogle få stykker arkeologisk med hvide sten, hvor der nogle gange har været flere navne på, hvad man kunne se efter, for eksempel nogle olympiske lege, hvem der har vundet i løbet eller konkurrencen, der har været udført. Jeg tror mere her, at udtrykket det er hentet fra Esajas kapitel 62, hvor det hedder, at Herrens mund, sådan var det i hvert fald oversat tidligere, og det er mere præcis, at Herrens mund, det er der, vi har det med ordene, Herrens mund skal give Israel et nyt navn. Og hvor forholdet mellem Gud og Israel omtales som forholdet mellem brud og brudgom. Netop den her tætte forening, der er mellem Jesus på den ene side og menigheden, den troende på den anden, at de lever i et tæt, intimt forhold. Og i det at få et navn, som kun den ene kender, betyder, han eller hun tilhører mig. Så det at få givet den skjulte mande, det er at få givet Jesus selv. Det at få givet et nyt navn, det er at få sat det stempel på sig. Jeg tilhører Jesus. Det er det, han giver af løfter i sit ord. Det er sådan, Jesus han præsenterer sig for Pergamon. Jeg prøver at sætte lidt ind i en, jeg ved ikke lige, hvor tydeligt det bliver, men ind i en ring, hvor vi altså har her i det vestlige Tyrkiet i dag, i Lille Asien, de her 7 menighedsbyer. Pergamon var den nordligste af byerne af de her 7, hvor Johannes han var biskop, overbiskop for dem. Det vil egentlig sige, det er egentlig ham, der hører det her fra Jesus, og har et overansvar for de her menigheder, for de her biskopper. Og jeg har virkelig nogle gange haft ondt af Johannes. Tænk at skulle høre på alt det her, så vide, det falder egentlig tilbage på mig, for det er jo egentlig mig, der har ansvar for alle 7 menigheder. Pergamon lå der nordpå som en stor by, en smuk by. Den var i antikken betragtet som en af de netop i den her størrelse med et meget rigt udsmykket byliv, bygninger, et stort teater, flere templer, palads. Jeg håber lidt, at det her billede giver indtryk af noget af det. En stor befæstning op på byens højdepunkt, Akropolis. Det var et kulturelt centrum med verdens næststørste bibliotek. Hold fast, mand. Det betyder også, at der var rigtig mange lærte mennesker i den her by. Der var mange filosofer. Der var, for nu at sige det meget enkelt, masser af kloge hoveder og mange, der havde holdninger til mange ting. Der er nogen, der har ment, at det her udtryk, Satans trone, i vers 13, det refererer til et alter, den her store bygning, hvor der er et alter inde mellem søjlegangene, for Zeus Soter, eller Zeus overguden i den græske gudeverden, som frelseren. Der er også andre, der peger på, at det kan betyde til en anden central bygning, der har været i byen for kejserdyrkelsen, at man skulle tilbede kejseren for hans guddommelighed og gøre ham til Gud. Måske er det både begge dele, og måske er det faktisk også noget tredje, tror jeg. Måske er der måske mere tale om, ikke så meget en konkret bygning eller nogle konkrete bygninger, men hele det her store blandingsliv, synkretisme, blandingsliv af religioner, af lærdomme, der har været i byen, at det hele nærmest har været lige godt. Det, som vi kender også i vores tid, det multireligiøse, også ind i det multikulturelle, hvor det relative, det spiller en meget stor rolle og ordning. Og hvor det at have den bedste viden, de bedste argumenter, det er også næsten det, der gør det mest sandt. Og dem, der ikke kan finde de bedste argumenter, eller ikke synes har så stor viden, de giver bare lidt tabt. De bliver tavse, for de har jo ikke så meget at melde ind i den debat. Og så kører strømningerne bare hen over en.
Jeg ved, hvor du bor, siger Jesus. Jeg har set mange gange henvise sådan til en åbenbaring 2:12. Jeg ved, hvor du bor. Jeg kender mange, hvor de bor henne. Jeg tror, der er noget dybere i det, end bare at bruge det på den måde. Jeg tror faktisk, der også ligger en trøst og også en advarsel i, når Jesus siger det her. Advarslen ligger i, jeg ved, hvor du bor. Jeg ved, hvordan dit byliv det er. Jeg ved, hvordan det ser ud. Jeg ved, hvor svært det er. Pas på. For med alt god grund, så er der stor risiko for, at tingene går snublende galt. Men netop ind i det er også trøsten. Jeg ved faktisk også godt, hvad det er, du er udfordret af. Jeg ved også godt, at det ikke altid er så enkelt. Jeg ved også godt, at man nogle gange er nødt til at være pragmatisk. Jeg ved også godt, at hvis man altid skulle sige det rigtige til alle tider, så bliver det ikke til at leve. Og nogle gange det at vælge sin kampe med omhu kan være en vigtig visdom. Men det, at man ikke altid tager alle kampe, betyder ikke nødvendigvis, at man så er slækket på helheden. Jeg ved, hvor du bor. Det her, det er foregået lige for øjnene af dem, og måske så er der også nogen, der virkelig har lidt for det. Vi ved ikke helt, hvem Antipas han er, som der blev nævnt i vers 13. Hvis vi går til Smyrna, som ikke lå så mange 100 km væk, 150 km, altså menighedsbrevet lige før, 60 år senere cirka, end det her brev blev skrevet, der blev vi mindet om ved Rossi søndag aften af Polycarp, som led døden, som blev tvunget til egentlig at skulle afsværge Kristus, hvis han ikke skulle for dyrene eller til sidst for bålet, og hvor han siger til sidst også til forhørslederen, fordi han ikke vil sige, at kejseren er Gud, og fordi han ikke vil bringe røgelses og offer til kejseren, at nu har Kristus tjent mig i 86 år, og han har aldrig svigtet mig. Det kan jeg heller ikke gøre nu. Og så kom Polycarp på bålet. Så selvom der kan være sådan nogle martyrvidner, måske hvor nogen ligefrem netop har mistet livet, og andre har kæmpet, mistet karriere, blevet sat til side, lidt for at holde fast, for ikke at fornægte troen eller Jesu navn, så er der alligevel flere, som om det praller af på dem, og de står med ben i begge lejre. På den ene side, så vil de gerne være kristne og tage del i alle tingene, og også nogle gange på overfladen lyder som om, at de så ser også enige, og der er nogenlunde styr på det. Men på den anden side, ja, så lever vi også i den her verden. Alt det kulturelle, alt det samfundsmæssige, ja, hele den videnstænkning, der er, den måde, som lovgivningen er på, det hele er vi også nødt til at tilpasse os. For folk skal jo nærmest tro, at man ikke er alt for underlig, hvis man siger, at man tror på Jesus. Så hvordan kan jeg både være der, hvor jeg siger, at jeg tror på Jesus, og leve egentlig det, som folk egentlig accepterer nok, at jeg er der på min måde, og så samtidig leve på en måde, som om, jeg aner ikke, hvad der er foregået derovre, men jeg gør det på en tilpasset måde, så der er ikke alt for mange, der skal komme efter mig og sige, at jeg er helt væk fra det, jeg egentlig gerne vil være i. Og så står man der, og jeg tør ikke, fordi jeg tror, der sker noget med mine bukser til sidst. Men det er jo egentlig det, der sker også åndeligt. At tingene revner. Og enten så kan man omvende sig, eller så kommer man til at falde til en side, hvor man glider væk, og har svært ved at rejse sig og komme tilbage igen. Jeg kender mange, desværre, for hvem det er sket. Jeg kender også for nogen, hvor de har omvendt sig, og hvor det har betydet noget nyt for deres liv. Hvad består den falske lære og det åndelige farlige i ved den vejledning, der bliver givet? Ja, vi får faktisk ikke de helt præcise ting at vide her i brevet, og på en måde, så synes jeg også, det er befriende, fordi så kunne man bare sidde og sige, det var dengang i Pergamon. Det var de slåsede med. Vi er langt videre i dag. Når vi får givet det fra Pergamon-brevet, som vi får givet, så tror jeg, det er, fordi der ligger noget vigtigt, noget grundlæggende for os at få en beskrivelse af, hvad det er, der er på spil. Fælden for Israels børn,
som Jesus han nævner i vers 14. Ja, det handler om profeten Biliam. Vi har en 4-5 kapitler i det i 4. Mosebog, og det kommer jeg ikke til at gennemgå særlig meget her, men gå hjem og læs 4. Mosebog, kapitel 22-25. Hvis nogen af jer kan huske med det talende æsel i Bibelen, det tror jeg den eneste gang, jeg ved, der er et æsel, der taler i Bibelen, fordi det får test tre gange af en pind og siger, hvorfor slår du mig til Biliam? Det er en ganske fantastisk historie. Men midt ind i alt det, man kan grine det der og tænke, stakkels æsel, for det var det virkelig, så er der også noget på spil med Biliam. Og egentlig den opgave, som han får givet. Da folket er på vej op fra Sinai-ørken op over mod Østland ind mod Jordan, hvor Moabs land, som det hedder, ligger, har vi kongen af Balak. Og Balak, Moabs konge, beder Biliam om, fordi han er en anerkendt profet, at hvis nu han får penge for det, om han så ikke kan sige forbandelses ønsker over Israels folk, fordi det allerede er rygtet, at den Gud, der er med dem, giver dem nogle indgange og nogle sejre. Og selvom Biliam, han får det her godt betalt, det her job, så lykkes det ikke. Når han står der og skal til at sige noget, så kommer der velsignelsesord ud af munden på ham. Og det er ganske irriterende, når man nu har betalt for noget andet. Og I kan selv læse lidt videre, hvordan det foregår til sidst, og hvor Biliam han bare må give efter sig, han kan ikke sige andet. For det er det Gud vil, der skal siges over for folket. Alligevel er der langt en kim til at søge noget religiøst og noget åndeligt og noget af det spændende også at findes blandt Moabs folk. Man begynder at søge fællesskab med dem. Man søgte fællesskab med omkring det for eksempel at spise afgudsofferkød, og det betyder, det kan nogle gange lyde så fremmed for os i dag, men det at spise afgudsofferkød og drive utugt, det betyder egentlig bare, jeg går ind og lever et religiøst liv på deres præmisser, hvor jeg tænker, jeg kan egentlig godt være med langt hen ad vejen, uden det gør noget ved mig. Det kan jeg både gøre i den sådan mere indre del, som afgudsofferkød jo egentlig var, at jamen, det er jo bare kød. Altså, jeg kan godt styre tingene. Jeg kan gøre det på min måde, og indvendigt kan jeg sige, at det betyder ikke for meget, så meget for mig, og det får ikke nogen indflydelse på mig. Og alligevel, så ruller det sig ind lige pludselig, at man sidder i saksen, og det ene ord har taget det andet, og hvis jeg først har begyndt på det, kan jeg ikke slippe det, og jeg kan ikke lade være, og derfor er jeg også nødt til det her, og jeg er med, og jeg vil ikke regnes udenfor, og måske har han ligefrem giftet mig med en, som de også gjorde, og det hele bliver så blandet, at man er fedtet ind i det, så man simpelthen ikke kan finde vej ud. Eller i de konkrete handlinger, at man jo egentlig er glad for, at tingene går godt. Det er jo egentlig også der utugten, den lå. Det er jo ikke kun, at man ser på en anden mands kone eller mand og driver utugt, altså begår utroskab. Det er jo også at være glad for livet. Så når vi skal feste, så hvorfor ikke slippe alle hæmninger og lade sanserne køre derudad? For det er jo mit liv. Det er jo mig, der bestemmer. Og jeg kan altid også komme tilbage igen og sige, nej, den var måske ikke så god, og så går det bare videre derfra. Konsekvenserne af mine handlinger betyder ikke så meget for mit åndelige liv. Så de spiste afgudsofferkød og bedrev utugt. Det er hedens gudstyrkelse. Og det leder væk fra Jesus. For det kommer ikke til at handle så meget om ham. Men det handler om mig og mit liv. Beretningen med Biliam slutter med, at Gud han driver en dom, en straf, en orden, som også blev brugt andre steder i Johannes åbenbaring som billede på, hvad der sker, når Gud taler sit domsord. Og ved den anledning, der var der 24.000 israelitter, der blev slået ihjel. Så Gud fandt sig ikke i det. Og det blev en påmindelse for folket om at komme til at vandre videre. Nikolaiterne, som vi møder her, de er ikke kun en lokal gruppe i Pergamon. Dem møder vi her i vers 15. Kendetegnene for dem, det var, at de havde en falsk teologi. Nogle peger på, at de lærte, at kejseren var Gud, og at man skulle tilbede ham. Men meget tyder meget mere på, at det handlede om, at man fik blødt op for, hvad der er sandt og falsk. Gruppen har sandsynligvis været knyttet til det, som
Vi plejer at kalde det gnosticisme, det her ord, som Sprint også har nævnt, fordi det altid har været en fare for den kristne menighed. Det var det både tilbage i de her tidlige menigheder, det har det været op igennem oldkirken, det har det været op igennem kirkens historie. Det er det egentlig også i dag. Og derfor plejer jeg nogle gange at kalde det ny gnosticisme, fordi det kommer med nogle nye skikkelser. Men det, der er så at sige sjælen i det, det, der driver i det, det er nøjagtigt det samme som i dag. Og det, man egentlig gerne vil, det er, at man kan nå op i lidt højere luftlag. At mennesket, sjælen, mit indre, det der er mig, egentlig bare er fanget i det her fængsel. Og hvis nu jeg får større kundskab, og det kommer jo an på, hvad det er for noget, man får puttet ind i bolden. Men hvis nu jeg får større kundskab, så kan jeg være med til at befri mig selv fra alt det, jeg føler, der holder mig fanget her i livet. Kundskab, gnosis. Lad mig søge op i den viden, der kan sætte mig fri som menneske. For nogen der betød det egentlig en adgang til en frihedsbillet, som man nærmest kunne leve, som man gerne ville, fordi hvad er kroppen? Den er sådan set ingenting. Derfor kan man både pine sin krop, måske også ødelægge den med, hvad ved jeg, tatovering af piercinger, eller dyrke den. Her til sidst, hvor jeg hørte om, at nogen sprøjter paraffinolie ind, så man mere kunstigt får sin store overarm, hvad så bare gør nyere stå ud af funktion og meget andet. Men det her billede af, hvordan jeg kan bruge min krop, sælge min krop, lad den blive brugt af andre, også seksuelt, for det er jo bare en krop, det rører jo ikke, hvem jeg er. Så man sådan får adskilt sig selv fra, at jeg kan gøre ting, for jeg har min egen lille kerne inde i mig selv, og hvis jeg bare får den rette gnosis, den rette viden, så kan jeg sætte mig selv fri. Men jeg kan egentlig leve, som jeg gerne vil, med det ydre i min krop. Eller en anden retning. At en måde at sætte sjælen fri på, det er at søge det spirituelle på mange forskellige måder. Det meditative. Alt det, som giver mig roen, så jeg kan svømme op over alt det, der egentlig bare ødelægger. Og så jeg i mig selv kan blive sat fri. Det findes der et hav af varianter på i dag. Men der, hvor man ødelægger den sammenhæng, menneske er, sjæl og legeme, og det at søge op til nogle højder, nogle dybder, og egentlig, og det er jo det, gnosticismen har som mål, at man skal sætte sig selv fri. Kristendommen har en anden vej til at blive sat fri. Det er ikke, at man selv skal søge sig selv op eller ud, men det er, at der er en, der er kommet ned på en meget enkel måde i nogle ord, der er til at forstå. Noget vand, noget brød, noget vin, og giver sig selv til kende, går selv ind i livet, vedkender sig det at være menneske. Også der, hvor der er lidelse, også der, hvor der er smerte, også der, hvor man må give afkald, fordi der er et andet mål, ikke mit eget mål, men et andet mål, der er vigtigt for mit liv. Og det får lov til at sætte dagsordenen for alt det andet, der er bestemmende. Den kristendom, den har altid stået i fare for at blive forplumret og ødelagt af det kætteri, som gnosticisme er. Og her står vi også i dag som kristne, som menigheder, med fare i det, jeg kalder nygnosticismen. For den kommer ind med mange varianter, når det gælder tolerance i lærerspørgsmålet, når det gælder i, hvordan vi lever som Jesus troende. Og den postmoderne ånd, den skaber mange vildfarelser her. Den kan skabe den vildfarelse, som jeg nævnte med Sigrani, agnostikernes vej, at jeg finder selv ud af livet, jeg søger min egen viden. Eller man kan stå sig til ro med, hvor er det også synd og jammerligt for mig, jeg skal leve i den her verden, som Gert Halbæk citatet henviste til, eller anmeldelsescitatet henviste til. Kan jeg ikke bare blive befriet, komme ud af det, og ikke tage ansvar for livet her og nu? Jesu vejledning til os, det er, at som Guds børn, der er vi ikke af verden, men vi er i verden. Men kristenlivet, det kan så let blive præget af den her verden. Udfordringen den er, at Satan, han skildrer ikke tydeligt med, hvor det er, det kan gå galt hen.
Jeg tror, flere af jer garanteret også godt kunne tænke sig at have det nogle gange ligesom mig, at der, hvor man går igennem livet, og der hele tiden kom et skilt op, pas på her, pas på her, du må ikke gøre sådan, du må ikke gøre sådan, jamen så kunne jeg jo bare gå derud af og aldrig gøre noget forkert. Men sådan arbejder Satan ikke. Lige ved og næsten står som bekendt ingen mand af hesten. Så jeg kører bare derud af, og Satan elsker at få tingene til at ligne det, det næsten skal være, men ikke er det, for at føre mennesker vilde. Mod det, der har vi en vejledning egentlig kun, når den skulle være skiftet, vejledning kun til et til en hård vej, kan det nogle gange godt være. Bibelkundskab. Øve os i at finde ud af, hvad er det Gud, han egentlig lærer i sit ord. At vi holder fast ved bekendelsen, Jesus er Herren. Det var så set testen i de her menigheder dengang. Egentlig altid været det siden. Jesus er Herren. Det bliver det at aflægge en sand bekendelse. En vej til at holde fast. Og også det, at Jesus er blevet menneske og tager menneskelivet alvorligt, blev også en vej til at holde fast. Og det vanskelige ind i det her, det er, når alle omtolkningerne, de kommer på spil. Derfor, hvis jeg skulle pege på to ting, der er også flere ting, men jeg ser to ting, der nogle gange gør det vanskeligt for os i dag, og som er den store dæmoniske udfordring, så er det sproget og tilpasningen. Sproget, fordi i dag, ligesom Jesus også bruger ord, så bruger man ord til at skabe den virkelighed, som man gerne vil. Og man kan nærmest med sin egen ord få sig selv til at leve i en verden og virkelighed, man tror, der er den rigtige. Og man gør så tonedøv over for alle andre ord, fordi jamen, mit sprog har skabt min egen virkelighed. Og når jeg har sagt den til mig selv, så er den jo sand. Og tilpasningen med tolerancen, eller især med intolerancen, som det jo sidst ende bliver. Fordi det er så besnærende at gøre sig konform, altså sammenlignelig med den verden, man lever i. Det er så meget mere enkelt. Det er så mange ting, man slipper for at bøvle med. Det er det også at leve her i en sekulariseret tid. Jeg ved godt, tiden er ved at være gået. Jeg har lige brug for et par minutter mere. Jeg vil gerne gøre det lige lidt konkret med nogle emner, der kunne siges meget mere til, hvordan jeg oplever det, jeg udfordrer i dag. Nogle af alle emnerne, og som måske de også har slåsset med dengang i Pergamon. Når vi ind i et samfund, og ikke mindst ind i en kirke, får en anden lære omkring dåb, er bare det, vi er skabt, så vi er Guds børn. Alle mennesker er Guds børn, uanset om de er døbt eller tror. Det er en anden Kristus, der bliver forkyndt. Det er også at give mennesker en ny viden, der gør dem klogere. Måske, men på hvad? Eller opstandelsesdebatten, der også har kørt i nogle år, at Jesus kunne jo ikke være opstået fysisk i graven, men sådan var mere åndelig, og han er sådan åndelig til stede i dag. Kan vi bare åndeligt gøre tingene, så flyver det herop, hvor ingen rigtig kan gribe det og sige, at der er noget, der er mere sandt og falsk. Men vi må gribe det, som vi nu får det til at passe ind i vores liv. Og både det spørgsmål og i mange andre spørgsmål, hvor man har grebet det på mange andre felter, ja, der får folkereligiositeten dog til virkelig at leve. Eller når det gælder menneskesynet, er man et menneske for undfangelsen? Er man et menneske også helt til det sidste? Og hvad betyder det at dø værdigt? Derfor har vi også en debat i dag, når det gælder om, hvornår man er menneske, når det gælder abort, eller i den sidste ende med død, aktiv dødshjælp, eutanasi. Fordi mennesket, det er jo, hvem jeg er, og hvad jeg vil med mit liv, end hvad et menneske egentlig er i Guds øjne. Menneskesynet er virkelig på spil i dag. Det sætter sig også ind, når det gælder køn og seksualitet. Med 37 godkendte familieformer, med over 55 godkendte måder at være køn på, eller gender. Og hvor man kan sakse frem og tilbage, uanset om det er konkret, eller juridisk, eller hvad ved jeg.
og gerne i fremtiden jo også for børn, også så vi kan få opløst vores CPR-nummer, for hvorfor skal jeg være styret af et lige eller ulige tal, når jeg nu gerne kan vælge, hvem jeg selv vil være, og min egen identitet. Eller det at samle min egen viden, det er jo derfor, der er så mange kloge hoveder i dag, ligesom i Pergamon. Fordi man samler sin egen viden, og min viden er rigtig, og ingen skal anfægte den, for jeg har jo fået gnosis. Og jeg kunne fortsætte derudaf. Og man kan blive så træt. Og jeg tænker nogle gange, hvor skal man begynde hen, hvor skal man slutte? For min egen del, der tager den bare sådan lidt en af gangen, når de kommer på min vej. For jeg holder ikke til andet. Pluralistisk teologi, det er ikke kun ude i samfundet og alle mulige andre steder, det er en udfordring. Det er det simpelthen også ind i vores fællesskaber og menigheder. Og derfor er der mange ting, vi ikke længere taler om i vores fællesskaber, i vores bibelkreds, selv hvad det er. Fordi vi starter med at sige, vi ved godt, vi ikke er enige. Og så er konklusionen, så derfor holder vi vores mund, fordi vi skal ikke forstyrre den gode ånd og fred. Jamen, hvis det betyder, at der er mennesker, der går fortabt, har vi så sejret? Pergamon har brug for at tale om, hvordan de lever med Jesus. Og holder fast. Det har vi sandelig også i dag. Amen.